Hej igen. Så er det allerede blevet den 15. december. Altså, hvor går det stærkt. Nå, lad os se, om Drillenes efterhånden finder frem til, hvor Nora er henne. 15. december. Så højt har jeg aldrig været oppe. Drillenes kigger ud på en stor by med tårne, kraner og høje huse. Bilerne nede på gaden ligner legetøjsbiler og menneskene myrer. Han har sovet i den unge piges cykelkur lige indtil nu, hvor han er på jagt efter noget at spise. I køkkenet finder han en pakke knækbrød. Det er jo ikke så godt som risengrød, men når man er sulten, må man nøjes med det, man kan finde, siger han, og tygger en skive i sig. Så hører han den unge pige komme ud i køkkenet. Hun går hen til køleskabet og åbner det, mens hun taler i telefonen. Jeg skal først ud og købe ind, siger hun. Så kommer jeg over til dig bagefter. Hej så længe. Hun slukker telefonen og tager overtøj på. Drillene skynder sig op i cykelkurven, så han kan komme med ud og handle. Måske kan han få noget bedre at spise end en tør skive knækbrød. De går ud af lejligheden og ind i et lille rum uden vinduer. Den unge pige trykker på en knap ved siden af en skærm. 12. etage står der. Rummet begynder at køre nedad. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, skifter tallene på skærmen. Så stopper de med et lille bump. Dørene går op. Udenfor står en gammel mand. Hvor er det dejligt, vi har elevator, siger han til den unge pige. Nå, så det var en elevator, mumler Drillenes, mens de går over mod cykelskuret. Så har jeg også prøvet det. De cykler hen til et kæmpe supermarked. Drillenes sidder i cykelkurven, som den unge dame har sat på indkøbsvognen, og stiger på stabler af brød, tårne af dåser og bjerge af frugt. Han har aldrig set så meget mad i hele sit liv. Hans mave knurrer, da de går forbi en kasse med de flotteste appelsiner. Mon ikke, jeg kan hoppe fra kurven over og snuppe en appelsin, tænker han. 1, 2, 3, hop! Desværre går det ikke helt, som Drillenes havde regnet med. Kassen med appelsiner vælter, og alle frugterne triller ud på gulvet. En medarbejder, der kommer løbende for at hjælpe, skrider i en af appelsinerne og falder så lang han er. Han river en kasse æbler og en kasse pærer med sig i faldet. Og snart er der frugter og folk, der kravler rundt for at samle dem op over hele gulvet. Det er et stort kaos. Det var nissen, der gjorde det, siger en lille dreng og peger på Drillenes. Sladerhang, siger Drillenes, rækker tunge af drengen og snupper en pære i den ene hånd og en appelsin i den anden. Og så flygter han ud af butikken. Udenfor på gaden er der næsten lige så meget tumult som inde i butikken. Biler dytter, busser larmer og hundredvis af cykler suser forbi. Snesjap sprøjter op på fortovet. Fodgængere har travlt og ser ikke Drillenes, så han bliver puffet frem og tilbage og taber både appelsinen og pæren. Han bliver svimmel. Trykker sig op af en husmur og lukker øjnene. Nora, hvisker han. Jeg vil hjem til dig og min stjernestav. Kang kang, siger nogen tæt ved hans ansigt og løfter ham op. Han åbner øjnene og ser på en sorthåret dreng. Han står midt inde i en gruppe mennesker, der alle har kulsort hår og glade øjne. De taler højt på et sprog, Drillenes ikke forstår. En stor bus i to etager er parkeret ved kantstenen, og gruppen stiger ind. Drengen kravler øverst op i bussen og sætter sig allerførst med Drillenes på skødet. Så kører de forbi butikker, kirker, parker og statuer af konger til hest med snekalotter på hovedet. Drillenes kigger fornøjet ud af bussens store vindue.
mens han går for chokoladekiks fra en rulledreng byder frem. Så stor en by har jeg aldrig været i før, siger han. Og drengen smiler og nikker, selvom de ikke taler samme sprog. Bussen gør hold på en plads foran et stort slot, og hele gruppen stiger ud. En mand med gul hat og et flag i hånden siger en hel masse, og alle tager deres mobiltelefoner frem og tager billeder. Drillenis lægger nakken tilbage og ser op på slottet. Sikke en masse vinduer. Han lægger slet ikke mærke til den gravhund, der kommer farende bagfra. Snupper ham i hulen og løber hen over pladsen med ham. Hunden standser ved en dør ind til slottet, hvor en soldat holder vagt. Han bøjer sig ned. Har du nu været ude på eventyr igen, Colette? Siger han og tager fat i benet på Drillenis for at trække ham ud af hundens mund. Men Colette har ikke tænkt sig at give slip og bider til. Sikke et held. Det kun er hunden, den har fat i, siger Drillenis. Soldaten opgiver at få Colette til at slippe sit bytte og lukker dem ind på slottet. Wow, siger Drillenis. Det er første gang, jeg er på et slot. Colette er vild med sit nye legetøj. Den farer hen over de blanke gulve med Drillenis i munden. Rusker ham, klorer, kaster ham op i luften og griber ham igen. Rolig nu, siger Drillenis forpustet. Jeg ved godt, du bare er legesyg, men du skal altså være lidt forsigtig. Han får øje på sig selv i et kæmpe guldspejl. Prøv nu at se, Colette. Du har bidt hul i min hue, og jeg mangler en knap. Er du kommet til at spise den? Uff, siger Colette brødbetynget, og giver sig til at slikke Drillenis, som om den vil sige undskyld. Drillenis sætter sig op på Colettes ryg og tager fat i den salgsbånd. Det er besat med skinnende sten. Så kan du godt tage mig med på en tur rundt på slottet, så jeg kan se det hele, siger han. Resten af dagen viser Colette ham slottets mange flotte sale og værelser. Tak for turen, Colette, siger Drillenis, da de om aftenen ligger sammen i hundekurven. Jeg fik set hele slottet. Det er der vist ikke mange nisser, der får lov til at opleve.